merci d'avancer toujours tout droit. Si vous bougez quelque chose, merci de passer sur le côté et de présenter votre sac ouvert. Les billets, c'est juste après, s'il vous plaît, on avance toujours tout droit. On passe d'abord la sécurité et ensuite on profite au maximum de sa journée. Jeg er den store, stærke, fede. Vi skal gå til højre, hvis det er. Så vi er egentlig ikke inde i billet. Jeg håber, jeg skal se en billet for noget. Altså, det var bare, det er bare sådan underligt, det der chicken noget. Men vi har jo billet, jo. Nej, det der med, at der er nogen, der skal scannes, og nogen, der ikke skal scannes. Det er bare sådan... Hvorfor er det ikke alle til gennem sikkerhedstjek, før de kommer ind? Hvordan går man ind? Man skulle bare bade, ikke? Det er til højre, hvis man vil. Der er et kort der. Der er et kort her. Et après, tiens bien tes photos là, parce que c'est ce qu'il y a dans ton livre. C'est plus des lunettes de soleil. Mets-toi avec. Mais je l'ai dans mon livre. Toi, tu es avec. Det er det der Disney. Wow, det er stort. Men stadig ikke. Ej, jeg har ligesom de der i Frankrig. Det der skal vi have. Ej, kan du huske ham her? Gamle Superman. Nej, hvad koster det her? Men de har mange af de samme sådan, typer ting. Ej, prøv at se, skat. Skat, du tager bamsen. Ja, Hani. Kan vi købe dig? Ej, nej. Skal vi have sådan en? Nej, du gør det ordentligt. Der er også en hel del. Ej, prøv at se den der håndklæde, mand. Dyster. Ja, jeg synes også dyster. Ej, den er sgu da sød. Ej, den vil jeg gerne til. Ja, det er sådan nogle magneter, tror jeg. Det er det nemlig, hvor der er lige der er mange af. Det føles så ægte, den er virkelig god. Ej, man, vi er... Ej, det er metal, det her. Har du set kopperne? Det her er metal. Har du set det her? Prøv at se de der. Nani? Josef, Gabi, mig, dig. Jeg skal lige sende det til min bror. Ja, der er også mange ting, jeg vil have.
Ja. Ej, jeg kan godt lide den her. Kig. Det ligner som om den er smasket. Må jeg lige se? Den er også betalt. Far, jeg får noget der. Far, jeg får noget vigtigt. Ja. Du bestemmer selv. Det er de ene penge. Vil det være en god idé? Nej, jeg vil ikke købe Ikke vifte. en vifte, tag noget andet souvenir, men der er mange andre. Hvis denne her kan også koste 60. Okay. Mor, du tror ikke på mig, når jeg siger det her. Okay, den er billigere end det. Den er billigere end det. Jo, men står der noget park? Jo, der står Park Asterix på. Men det skal bare være i blå. C'est ta unique, les Bob? On verra les parce qu'on ne peut pas se promener toute la journée. Hein. De toute manière, il y aura des stocks. Hein. Les gens, ils vont... Jeg er her, skat. Ja, det er en skrivebog. Ja, skat. Jeg vil så tage min bagshorts med. Jeg har ikke taget. Så skal du spørge din mor, jo. Jeg har lige fundet en tur, men der er ikke nogen, der hedder en hus. Jeg bliver sådan lidt træt af, at det ignorerer mig. Nej, men jeg prøver. Men der er ikke nogen, der
gider lytte til mig eller svare mig. Skat, prøv at se hvor... Hvor skal I hen, skat? Det er den her vej, jo. Og det gør skildpadden også. Nej, men det starter med kabagen. Rigtig mange. Der er ikke nogen, der gider lytte til mig, så nu gider jeg ikke mere for i dag. Så lad være med at være med til noget. Hvor er I på vej hen? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke engang selv. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer derhen. Den vej, måske? Jamen, der er noget, der hedder korten. Det er den der. Ja, det er det. Der er også den der, det er den der. Ja. Skal hvilken retning er du bare der på? Vi troede, at du går på udgangen. Den der river raft. Jeg selv, gå lige. Men nu prøver vi den, fordi det er solen heroppe nu. Du, hvorfor kigger du over til den? Ej, den kører ind i det der hus, og så kører den baglæns. Ja, det er 20 minutters ventelse, den her. Nej, no shit. Ej, det er, hvor du kan grave det til. Hvad er det sige? Ja. Hold fast i jeres ting. Nej, jeg vil ikke fast i noget. Ej, prøv at se, hvor mange der bliver kørt tomme. Den er i stykker, tror jeg. Nej, de sender nogen, der er tomme. Dem, der er tomme, det ser på mobilerne. Ja, eller måske det her er meget den job af hinanden. Men man får en hver, hvis man er mindre. Der må være show senere i dag. Aftenshow. Ah. Der er nogen, der kan bøve, og så er nogen, der ikke kan bøve. Jeg er glad for, at I bliver valgtid. Kunne I lide den tur? Ja, våd. Drivvåd. Det her er virkelig... Mor er et håndklæde. Ej, stop. Nej, du... Did you guys like it?
Er de våde på røven? No. Læg den ned. Det føles som, jeg lige får en helt punkt. Det her det er deres Tivoli, tror jeg. Ja. Hvad er det der, Dan? Der er et kort lige her, så kom. Vi er i Rom. Hvad er det her? Det er den der tur. Hvad er det? Ja, det er. Det er et show. Jeg har virkelig lyst til at prøve den der. Der er pomfritter der. Jeg har virkelig lyst til at prøve den, og jeg vil mærke. Hvem tager at stikke sin hånd ind? Der. Fuck nej. Nej, det er skrald. Her, det er teater. Hvad er der? Hvornår er der teater? Den? Kl. 12:45, skat. Og der er 20 minutter. Hvor mange minutter var der til den tur? Jamen, hvis vi lige går... Ja, 45. Ej, skat, har du set det der? Ja, det her. Ja, den er deroppe. Ja, Pegasus Express. Hvad er det for en tur? Det ved jeg ikke, lad os prøve det. Hvor lang tids ventetid var der? Se den der? Den er længere. Holy guacamole. Hvor kører en af det der? Nu må jeg der. Indgangen er herovre, skal. Nå. Jeg tror, man kan få billeder her. Der er 3 ture ude sammen. Ej, hvorfor er du så sur? Jeg skriger af mig. Man gør det her. Fint, I vil Forestil en tur. Ja. Her.
Hvad skal det for ham der så, ikke? Det er Zeus. Ja, hans øjne er ved at poppe ud. Men han der på Fortnite. Det er fordi, det er ham der på Fortnite. Non, non, les gars, c'est là. Hvorfor kommer der røg? Hvem er det, der er bekymret nu, hva'? Jeg ved godt, det ikke er brændt, men så vil det være sort glow. Røg er sort. Hvis der er noget brænder, så er det sort. Du skal betale for det. Så er 80 euro max. Det står der. Du køber dine ting, og så går du op i det. Shit. Shit. Det er bare drinks jo. Øj, det er ikke så... Det koster 7 euro. Hvis du finder en butik, hvad vi skal have. Gør du bare. De Zeus. Je sais que... 7 loops. 7 loops. Shit. Og der, nu kommer nummer 7. Nej, 6. Derovre for det. Du skal lige i det der. Nej, det er nede. Har I set det der? Ja.
Ej, jeg skal lige ind i Det er de samme ting, der er i alle butikker. Så ja. Nå, det der babysted, mor. Her babysteder her. Wow. Yeah, it's better, isn't it? Det temaen er meget bedre i hvert fald. Og hvorfor er den her hun Der er bare et tog, der falder ud. Og det ligner en lille. Ej, jeg... Mor, kom lige herhen. Jeg tror også, de sælger blomster her. Ej, skal du se det her? Det er noget dyrt 10-12 euro. for armer. Nu er alle med. Hvem fanden køber krystaller herfra? Det er der faktisk nogen, der gør. Det står her. Der er også her. Prøv at kigge her. Du skal betale for det. Skat. Det ligner lab-grown. Laboratorielavet. Ja, det er laboratorielavet, undskyld. Hvor stor køber den, ved du det? Fordi de plejer ikke at være så dyre. De her, de koster omkring 100 kroner og 200 kroner. Bare for sådan noget. Har du set de der dufte? Nej, jeg har ikke lyst. Ja, men de er falske. Mor? Så ligger der bare krystaller i. Far. Hmm. Merci de ne pas vous balancer, de tenir la chaise ou la main de votre voisin. Merci de respecter ces consignes de présentation. Et attention aux caméras. Alors les chaises. Nej, fordi det der for rørt. Hvorfor går I mod toiletterne?
så frem ved flere bare. Der! Shit, jeg drypper meget. Og nu kan vi snart få den der også. Ja. Ja. Er det den vej? Den er derovre. Derhen, hvor køen er. Hold kæft, hvor den store, mand. Jamen, det er den, jeg vil prøve til at slutte for på sjov. Shit, eller den der, jeg har svært. Den glider. Ja. Er det ikke farligt? Nej. Ja, vi kan jo ikke se magneterne. Ja, vi kan jo ikke se magneterne. Nå, det er sådan noget, I får bare for. Det ligner bare, den kommer af. Det her. 45 minutter. Okay. Vi prøver noget, eller ej? Joseph is like gone. What's up, boogeyman? That looks creepy. Nope. Creepy chibi. Jeg har ikke engang appen, og jeg ved, hvor jeg går. Nogenlunde. Emis!
Så det er falsk træ, og så er der en lampe inde i. Oh shit, det går stærkt. Åh, gik. Hvor langt er det? Hvad er kørt? Okay, jeg... Joanne, prends le sac. Surtout là, tu arrêtes, tu sens que ça faut qu'on aille vite pour se mouvoir. Dieu, je viens aujourd'hui pour t'honorer de mes offrandes. Cléopâtre, je t'observe depuis le ciel, par les yeux de mon faucon. C'est de moi que dépendent les creux du Nil. C'est moi, et moi seul, qui assure l'abondance à ton peuple. Voici mon offrande. Non. J'aimerais quelque chose de plus divin, Cléopâtre. Le Nil restera dans son lit. Esclave!
Le Nil a parlé de lui-même. Il a déjà commencé sa crue. Je suis comblé. Je te protégerai. Mais attention. Je garde un œil sur toi. Joseph. Det er Lego Playmobil. Det er Lego Playmobil. Gabriel, hvis I skal have de der kopper, så er det her. Hvilken kopper er det, du skal have, Gabriel? Er det her, eller den anden? Det er nok i den anden. Ja, den er på den. Hvad? Det er nok i den anden butik. Hvad er det? Kopperne er der. Ja, præcis. Kopperne er lige her. Well, this is the kids' ride. You see the big kid? He wanted to ride this ride. Like, okay, we've been riding like all the big rides all day long. I need some relaxing time. Yeah, you need some time. Like, I want to get up. No more wild rides. He's had enough of them. So this is fine. Oh, flowers. Oh, don't drop your phone, Gabby. Yeah, but who's gonna pick it up? The company. Gabby, what was the best ride you tried? I think it's the one where you where it also go backwards. The one with Medusa. Oh, the Medusa one, one of the first ones, Pegasus, the Pegasus one. Oh, that's the one. Pegasus Express or something, or something like that, right? And your brother and your mom, they're still doing crazy rides, right? Yeah,
They are trying that. The disc one, yeah, the disc, yeah, that one, that one. Disc up and down. Wait, it's coming there, that one. That one in the background. So what do you think about the park? I think it's. Did you like it? Yeah. You like it? Compared to Disney, this is actually a good place. It's good. Yeah. That's good. And the ride is over. Yay. You got your relaxing ride. Get your head out of your phone. Says the person holding a phone. Yeah. And filming you. Good. Det er en udgang til en tur i morgens. Vi kommer her igen om et år. Dem, som der bor på hotellet, de får rabat. Ja, det det får vidste man jeg også ikke. med season pass. Ej, kan vi ikke også prøve at bo på hotellet? Nu skal vi lige se, hvor dyrt det er, ikke? Det er heller ikke på den Men det er norsk. Ja, fordi der er ø. Ej, hvad lige med det? Åh, er ikke norsk. Nej, det er det. Ord skulle være norsk, lige så meget som det er dansk og svensk. Okay, Eller det er faktisk dansk, som de så har adopteret. okay. I er ain't det så? discussing that with you. Hvad er det så? Er det romsk? Ja, det er romsk. Ja, så siger vi det. Lige præcis. det, så svarer? So Joseph, what did you think about the park? How was Park Asterix? It was amazing. It had so many really good rides, and it was so fast. But Like, what was fast? The ride? Yeah, it was like, boom, as like seriously. You loved it? Yeah, really, pretty much like. Like, never would you had so much fun in would you the park. recommend the park to other kids Yeah, and their parents and be like, oh, you guys gotta go there? yeah, because it's too amazing to not go there. Like, why Oh, not? that's awesome. That's awesome. It's too good. And I got this. Oh, but you got other stuff as well, didn't you? Yeah, a present to someone. Oh, someone important. Very important. Ah, She's like the best that the person. the best something. Yeah, the best something basically. And she's very funny. Ah, okay. So you enjoyed the day? Yeah. Should we ask your mom if she enjoyed it? Yeah, Mama. Hey, honey, did you enjoy it? Yeah, Mama. Would you come back? Yeah. You sure? Yeah. It was fun. Why are you hiding away from the camera? Yes, you are. So we all agree that we highly recommend this park, right? Yes, Yeah. we do. Definitely. So we're coming back Yeah. Yes. for sure. Maybe maybe annual passes. Yeah, not a maybe. Ooh, yeah. A must. Yeah. Oh, a must. Yeah, you must Ah, buy them to us. okay. I'll buy them to Right you. now. No, not right now, Why not? because we're going to Disney. It So was no. too. We have been Disney in our whole life. It was actually fun trying something new. Yeah, Okay. both times actually. So if I told you guys you had a choice, what would you choose? Disney or here? Here. Here. I don't Yeah. know. Oh, you're the confused one. theme is actually pretty good. Okay. Actually, it's But they're kind of expensive though here, but People are still it's still free. fun it's here. more like you have The rides are longer. I don't know how you explain the themes, how they build it, how they do trees, and all of those small lands. It's pretty good.
Wow, okay. Yeah. That's food for thought, I guess. So guys, should we say bye to everyone and say like they should remember to subscribe and see you guys next time? Should we say that? See you guys in the next. Subscribe, like, and leave a comment about what you think about this place. Yeah. See you guys in the next video. Bye guys.